menneskeskabte lovgivning. Så du vil lave sådan en sharia-zone her i Tingbjerg? Ja, i første omgang her i Tingbjerg, og så tænker vi at fortsætte videre på Nørrebro, der hvor muslimerne er i første omgang, og så ekspandere territoriet. Hvad betyder det i praksis, at I laver sådan en zone herude i Tingbjerg? Det betyder, at grunden til, at vi starter her i Tingbjerg, det er fordi, at der er en del indbrud herovre, der er en del hærværk og kriminalitet herovre, og vi har fået henvendelser fra de muslimske borgere her, at de føler sig utrygge, og at politiet og retssamfundet i Danmark ikke kan gøre noget for dem. Derfor vil de gerne have noget, som de har mere tillid til, og det er muslimer, som holder fast i Koran og Sunnah. Og det, ja. Men når jeg hører ordet sharia, det kan godt være, at jeg tager fejl, så opfatter jeg det som noget med at hugge hænder af og sådan noget. Hvad er det for noget, sharia? Ja. I første omgang vi vil ikke implementere straffesystemet. Det vil vi ikke gøre i første omgang. I første omgang, der vil være ligesom, hvad kan man kalde, hvor vi vil patruljere rundt og tage fat i folk, der drikker og alle de her ting, og forbyde de her ting, der er forbudt i islam. Det er det, vi vil gøre i første omgang. Og i sharia, der er det den bedste løsning for menneskeheden, og det er det, vi vil gerne give menneskerne her i Tingbjerg, en alternativ levemåde. Tror du, at det kan sprede sig sharia sådan over hele Danmark? Tror du det? Det er sådan, at sharia skal spredes. Fordi Gud han siger, at hans religion den skal være dominans. Den skal dominere over alt andet styresystem. Det er derfor sharia den skal spredes. Vi har folk i Odense, vi har folk i Aarhus, vi har folk rundt omkring i København, og vi ved, at den vil spredes. I første omgang tager vi Tingbjerg, og derfor vil vi ekspandere til andre muslimske boliger. Så det vil sige, at Tingbjerg er sådan set styret af sharia, eller kan blive det? Det er sådan, at vi har været på patruljer et par gange her i Tingbjerg, og vi vil lancere det på en sådan rigtig måde næste uge, hvor vi vil komme med en pressemeddelelse om, hvad for nogle ting vi vil foretage os her i Tingbjerg, og det bliver spændende. Men hvad er egentlig målet for jer? Hvor ender det her henne, tror du? Jamen, målet er, at islam, det skal være dominans. Altså selve lovgivningen skal være dominans. Og det er målet for os her. Fordi hvis jeg nu havde været i et andet land, så havde jeg arbejdet derovre. Men nu befinder jeg mig i Danmark, og derfor agter jeg arbejde for islam og sharia-lovgivning. Hvor mange herude i Tingbjerg tror du, der lytter til det, som I siger? Det er sådan faktisk, at der blev lavet en rapport om Tingbjerg, at det er den mindst udviklede sted i hele Danmark. Fordi at befolkningen her, muslimerne herovre, de deltager ikke så meget i demokratiet. Og det er en proces, der går fremad. Vi har lanceret en alternativ, fordi at vi ser, at politiet kører rundt herover, men befolkningen er stadig utrygge. Vi ser, at der er flere indbrud her i Tingbjerg, og derfor vil vi være her, vi vil patruljere 24 timer døgnet, sørge for, at der er mere tryg her i Tingbjerg. Så I kan i virkeligheden gøre det bedre, end politiet gør? Ja. Og det er sådan, at muslimerne her, de har forkastet det danske retssystem, og de vil gerne have noget alternativ, noget de har mere tiltro til, og det er igen islam. Det er fordi, vi lovgiver ikke, vi er bare den udøvende. Vi udøver disse lovgivninger, som Gud allerede har sat til os. Det er nogle galninge for mig at se, fordi de sætter sig uden for vores samfund ved at snakke om, at man ikke skal stemme, og ved at der skal oprettes, jeg hørte også, der skulle oprettes sharia-domstole, hvis ikke man allerede havde oprettet det i Tingbjerg. Altså de der parallelle retssamfund, der går uden om det danske. Men kan I gøre noget konkret? Altså hvis nu det her bliver et sharia-område, hvordan kommer det så til at se ud her? Jamen, det vi er nødt til at gøre, det er jo at fortsætte den udvikling, der er sat i gang med at lave anti-ghetto-planer. Altså, at der kommer en vej igennem Tingbjerg, at det bliver et mere åbent område, og at vi får en bedre beboersammensætning. Ikke forstået på den måde, at de beboere, der er her, ikke er gode borgere. Det er de selvfølgelig. Men når der kommer nye borgere til, så er det vigtigt, at det bliver nogle mere ressourcestærke, der kan bekæmpe de her desværre ghetto-problemer, man ser i Tingbjerg, hvor for mange står uden for arbejdsmarkedet. Vi skal have flere ind på arbejdsmarkedet, også de ikke-vestlige indvandrere, for der er jo heldigvis mange, der gerne vil, og der er mange, der er kommet i arbejde, men der skal endnu mere til. De har jo mulighed for at ytre sig her. Der er ikke nogen, der stopper dem, og jeg tror, og jeg har også set eksempler på, at der er nogen, der er blevet påvirket.